kiss for you. Hjertelig velkommen. Åh, der fik jeg lige mit ansigt helt op i skærmen. Nå, hjertelig velkommen til den her video. I går, Emil. Hej. Hej. Emil, han har glædt sig mega meget, fordi det er faktisk ham, der har slæbt mig hele vejen herhen. I går, Emil. Ja, det undskylder jeg altså for dig, Mikkel, du ved. Nej, jeg tror da nok, det skal blive super fedt, det her. Men det er fordi, at Mikkel. Ja, hvad? Kan du ikke lige hurtigt stikke mig en high five? Og vi gjorde det på samme tid. Vi sådan blev mega gode til det, faktisk. Okay, vi gør det igen. 3, 2, 1. Okay. Der var lige lidt, nå, okay, ja. Men velkommen til den her video i hvert fald. Emil, han fandt det her map her, som han tænkte, det var da lige godt sørens. Det skal vi prøve. Ikke også, Emil? Det er faktisk rigtigt, og der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 forskellige minigames. Nej, ja, 11. Ja, 11. Så er der lige den der, det er vist sådan en iceboat eller andet, hvor man sådan kan køre om kap eller sådan noget, tror jeg. Ja, jeg er ikke sikker. Men i hvert fald, Emil, vi skal lige hurtigt give en af jer derude et shoutout i den her video. Hvem er dagens subscriber? Det skal vi, og det er simpelthen til Frederikke Skjødt. Undskyld, hvis Emil han ikke lige udtalte dit navn rigtigt. Men stort tillykke med at være dagens subscriber i hvert fald, og blive nævnt i vores video. Og hvis du, dig der ser med, haha, hvis du godt kunne tænke dig at få et shoutout, eller få chancen for at få sådan blive nævnt i vores video og sådan noget, så skal du ikke gøre andet end at subscribe på vores kanal ved at trykke på abonner-knappen og på klokken. Ikke også, Emil? Yes, som blev vist lige der. Og ja, det kan du gøre inde på kanalen eller nede under videoen, og det vil betyde super meget for os. Ja, lige præcis. Og så kan du blive en del af Trier-familien. Ja. Og selvfølgelig, hvis du også subscriber på vores anden kanal, så har du faktisk også chancen for at blive det andet. Ja, så subscribe også lige på vores anden kanal. Den står lige nede i beskrivelsen. Det vil vi også blive rigtig glade for. Der uploader vi alle mulige sjove ting. Nå. Men Mikkel? Ja, hvad? Jeg synes, at vi skal prøve med den her først. Ja, lige præcis. Så det vi gør, det er, sådan der, okay. Så til jer, der ikke kender det her, Emil, vent med at trykke på knappen. Til jer, man kan ikke løbe lige nu. Nej, der er sådan for her. Men det er jo også, det hedder Lava Run. Og det er altså, I kender parkour sikkert, det er, hvor man hopper sådan der. Men det her, det er bare lidt mere hardcore, fordi der er sådan en begrænsning, ikke også, Emil? Man kan ikke være langsom, man kan ikke være sløv. Men, go! Nej, okay, Emil. Okay, nu bliver du skubbet mig. Nu bliver man nødt til at løbe og snakke, fordi hvis vi kigger her, ikke også, så kan man se, at der er noget lava deroppe, ikke også? Lava. Går det godt, eller hvad, Emil? Lidt. Prøv at se, lavaen, ikke også? Den er mega hurtigt på vej hen mod os. Og sådan der. Okay. Nå, Emil, du skubber mig. Nej, jeg er død. Nej. Kom nu. Sådan der. Yes, den er på vej hen mod os, som vi kan se der. Det er Mikkel? Ja. Nej. Emil, det her, det er altså en af de mega svære nogen her. Sådan der. Kom så. Go. Jeg gjorde det, Emil. Go. Ej, Emil. Nej, Mikkel. Ej, død. Hoppe du. Ej. Faldt du lige ned der? Sådan der. Men, ja, jeg ved ikke rigtig lige, hvor vi kom fra. Så startede du det bare, Emil. Men det går ud på i hvert fald, det er, at vi skal gennemføre det her. Og vi tænker sådan lidt, at vi kan måske prøve nogle forskellige ting i. Nej. Ej, hvor er vi dårlige, det må jeg virkelig undskylde. Men så tænker jeg sådan lidt, at sådan der. At hvis du vinder for eksempel over mig i den her, så får du et point, okay? Ja. Og det point, det er sådan. Ja, det ved jeg ikke. Det er bare et point. Nej, dang it! Ah! Så der. Jo, okay, jeg har en god idé. Den, der vinder, ikke også? Kommer til at... Nå, det ikke også, Mikkel. Jeg kan ikke nå tilbage. Kan du ikke nå tilbage? Nej. Okay, vi tabte. Hej, Mikkel. Vi tabte sammen. Emil, lad os bare få det overstået. Vi løber imod lyset. Okay, så lige nu, der står vi faktisk bag lavaen, som vi kan se her. Og det var lige derude, vi var før. Så jeg ved ikke, om man... det kunne man godt. Okay, løb Emil. Løb. Okay, nu skal lavaen bare lige forsvinde derovre, sådan, så vi ikke kommer til at løbe ind i dag. Det vil være lidt træls. Ikke også, Emil? Det er rigtigt. Sådan der. Forsvinder den ikke, eller hvad? Forsvinder den ikke? Mikkel, der er lava der. Der er lava derovre. Vi er virkelig meget. Vi ved godt, hvordan det kommer til at ende. Vi kommer til at blive fladmæst imellem to gange lava. To verdener. Okay, ved du hvad, jeg tror faktisk, vi bliver nødt til at lave den tidskrævende. Og Emil! Farvel. Okay, nu starter vi forfra her igen, og lavaen, den skulle sådan set bare lige have noget tid til at forsvinde. Det er bare fordi, jeg tror, vi er lidt utålmodige, Emil. Man kan kigge op. Okay, Emil, lavaen er i hvert fald ikke utålmodig. Lad os sige det sådan. Jeg blev ramt af lavaen lige der. Gjorde du?
Okay, Emil, Emil, du bliver nødt til lige at vente, fordi jeg skal lige... Så der, okay, nu kan du, Emil. Okay, det her, det bliver sindssygt. Jeg håber på, at vi kommer længere end sidste gang. Du kom sådan rigtig langt. Gjorde du ikke det, Emil? Jo, jeg nåede sådan over på den anden side, men så var jeg sød nok og dang it. Ja, og så faldt du faktisk ned. Ja, det var faktisk ikke godt. Det var ikke godt. Der burde faktisk være sådan et checkpoint eller sådan noget der. Så der overhældte jeg dig lidt. Nej, dang it. Nej. Jeg ved slet ikke. Hvorfor kan vi ikke klare den der? Hvis man går ud på de der grønne striber, at man får turbo. Nå. Oj, det er jo smart nok. Hvorfor kan jeg ikke? Nej, jeg kan heller ikke. Jeg ved ikke, hvad den er så svær, den der. Det, altså, der er sikkert mange af jer derude, som godt kan klare den, men den er bare så svær. Den... Nu sker det, Emil. Nej. Emil, okay, det er nu. Hvad? Farvel. Okay, jeg nåede det heller ikke. Emil, vi bliver altså nødt til lige at øve os på den der derhenne. Og skynd os væk nu, fordi laven kommer. vi er simpelthen så dårlige. Så der. Er du med, Emil? Nej, Emil. Det må du ikke. Det må du ikke. Kommer laven ikke, eller hvad? Jo, jeg trykkede begin igen. Ja, jeg kan godt se, den kommer. Okay, Emil, du bliver nødt til lige at vente lidt. Vent lige lidt, Emil. Sådan der. Og så skal jeg lige... Hop, så! Yes. Ja, tak. Sådan der. Men der er faktisk også en ting, som mig og Emil, vi gerne vil snakke med om. Fordi det omhandler sådan en video, vi lavede på et tidspunkt. Hvor at vi snakkede om en video, vi godt kunne tænke os at lave. Hvor at der var mange af jer, som skrev, at nej, I skal ikke lave det, og nej, I skal ikke stoppe med at lave Minecraft-videoer og sådan noget der. Og det var Roblox, ikke også, Emil? Det er rigtigt. Og det var sådan set, det var ikke fordi, vi skulle stoppe med at lave Minecraft-videoer. Det gør vi aldrig. Altså, vi stopper aldrig med at lave Minecraft-videoer. Det fortsætter, som det altid har gjort. Det var sådan set bare fordi, vi kan helt godt lide Roblox. Og så tænkte vi bare, at det vil vi da gerne vise til jer-agtigt. Ja, bare sådan en video. Vi ved slet ikke, om det bliver til en serie eller noget endnu. Nej, jamen det ved vi slet ikke. Emil, jeg kom derover. Emil, døde du lige? Ja, jeg døde. Okay, eller det er ikke noget at grine af, vel? Nej, men så fører jeg sådan set lige nu i hvert fald lige... Ej, okay, det gør jeg måske ikke så meget længere. Jeg tror ikke, jeg når længere end her til, Emil. Kan du se mig eller sådan noget? Nej. Nej. Det klarer jeg ikke, det her, Emil. Det klarer jeg ikke. Der er godt nok også... Hvem er det, der har lavet det her map her? Det er jo sindssygt. En eller anden, som virkelig godt kan finde ud af sådan noget. Åh nej. Kom så! Nej, nu. Ja, okay. Det var det, Emil. Vi er dårlige, begge to. Jeg flyver bare rundt lige nu, Mikkel. Hej, Mikkel. Hvad så, Emil? Okay, prøv at se her. Game mode, wow! Sådan. Nå ja, okay, det kan vi da lige gøre. Game mode. Dit. Sådan der, eller vi kan også gøre game mode 3, så kan vi endda flyve. Yeah, Mikkel, vi vandt. Så kan vi flyve gennem tingene. ja, okay, og så lige game mode 0. Sådan der, yay, au. Ej, så røg jeg ned i elevatoren. Dang it. Ej, bare rolig, vi vandt selvfølgelig ikke den her. Vi er bare dårlige til det der, det tror jeg altså vi er. Men hvad er der dropper så ellers? Dropper er vi faktisk rimelig gode til. Okay, dropper, det var dropper det der. Ja, det er vi godt gode til, var Emil. Ej, så går vi direkte ned i den her igen. Kan du lige hurtigt teleportere mig op eller sådan noget, Emil? Jeg ryger, hver gang så ryger jeg ned i den der, ned i den der elevator der. Jeg ved ikke, hvad der sker. Kom så. Nej. Og nu ryger jeg ned i elevatoren igen. Det er simpelthen så typisk. Hvor er du henne, Emil? Det ved jeg ikke. Sådan der. Jo, du er der. Go! Okay, vi kan godt. Ja, jeg gjorde det, Emil. Jeg gjorde det. Hvilket hul? Så der. Okay. Det kan vi godt. Nej, det kunne vi ikke. Så der. Okay, kan vi så hoppe her ned i? Kom så. Ja, okay. Har vi ikke jeg teleporteret til dig? Det snød jo. Ej, hallo, vi drukner, Emil. Vi drukner. Så der. Okay, så skal vi bare lige videre herned. Der døde jeg så. Jeg ved ikke, hvad der sker på det der, men der døde jeg så. Det var jo bare lækkert, kan man sige. Hvorfor skal jeg hele tiden spawn i det her lave her? Haha. Vi starter i midten her. Det gik ikke. Ja. Er der overhovedet nogle ting, vi er gode til, Mikkel? Nej, ikke lige nu. Men ja. Det kunne være, vi er gode til at glide med både på is, eller hvad det nu er, vi skal her. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, man skal. Okay, play sport here. Så der. Jeg vil sætte min første bil.
Okay, jeg kan ikke komme ud i min båd. Jeg kommer til at sætte den for langt væk. Jeg får mig lige. Au. Okay, jeg hugger den lige hurtigt. Det kan jeg ikke engang. Ej, hvad sker der lige for det? Kan man ikke? Så jeg bliver nødt til at hugge den her blok her, okay Emil? Ja. Det, ellers så kan jeg slet ikke komme i båden der. Det er træls jo. Kom så, den er der næsten. Yay. Åh, det er netop sådan noget der. What, det er fedt. Det er det. Okay Emil, det her, det tror jeg vi er mega gode til. What? Jeg tror vi bliver mega gode til det her. Er du klar Emil? Er du klar Emil? Så skal vi starte på linje med hinanden her. Okay? 3, 2, 1, go! Okay, det går alt for hurtigt. Det går alt for hurtigt. Det går alt for hurtigt. Åh, men det er mega fedt det her. Er det ikke det, Emil? Jo. Sådan der. Stille og rolig, Mikkel. Stille og rolig. Altså, det går da bedre. Drifting! Og ja, det er bare totalt meget drifting det her. Hvad skete der? Jeg døde. Jeg døde også. Jeg tror, hvis bare en af os dør, så tror jeg, at den anden også dør. Så må du ikke dø, Emil, okay? Amen. Ej, ja, der døde du. Der døde du, okay. Så... Okay, det her det er teamwork, okay? Emil, når nu det er teamwork, hvorfor sidder vi ikke i samme båd? Okay. Sejl udenom den der. What, det er cool. Okay, det var fordi, at den der båd, den røg ud over, okay? Det var derfor, at vi døde. Er du klar? Go! Du må ikke, Emil, du... Okay, fast på Emil, det er ret sindssygt det der. Du er alt for hurtig, tror jeg. Okay, det er... Nej. Må jeg prøve at styre båden? Må jeg prøve at styre båden? Jeg styrer båden, du må ikke sætte din ned. Super. Sæt dig i. Sidder du i? Sådan. Okay, klar. Nå, okay. Så længere gik den ikke. Okay, må jeg prøve igen? Jeg prøver igen. Go! Okay, vi tager den stille og roligt. Vi tager den på føneren, er det ikke det, man siger? Så du, hvordan jeg driftede, Mikkel? Jamen, prøv at se min drift, så. Jo, det er jo fint. Ej, ja, ikke? Altså, det er jo også meget godt, det her. Sådan der. Du kører dog meget langsomt, altså det. Nå, Emil, kom vi videre med det der Roblox noget der? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, i hvert fald, så kommer vi til at lave... Ja, der var mange af jer, der skrev sådan, at vi skal ikke stoppe med at spille Minecraft og sådan noget, og det gør vi jo heller ikke. Roblox, det er ikke sådan... Det går sygt lige nu! Vi ved ikke engang, om det bliver tilsaget eller sådan noget, vi vil bare gerne prøve at vise jer spillet, fordi der var nogen af jer derude, som stadig ikke vidste, hvad det var, men stadigvæk skrev, det skal vi ikke spille. Så vi vil bare lige prøve at vise det. Vi har prøvet det sådan lidt, og vi synes faktisk, det er rimelig grineren. Ja, det er faktisk rimelig grineren, og vi har fundet nogle sådan rimelig fede spil derinde, sådan noget, ja, som Prison. Så vi synes, I skal give det en lille chance. Ja, det kunne være ret fedt i hvert fald. Emil, prøv at tænk, hvor lang tid jeg har holdt. Prøv at tænk, hvis vi klarer den her. Ja, eller hvis du dør lige nu. Nej, jamen det gør jeg sikkert. Emil, du må ikke sige, at jeg dør. Ej, du skal netop ikke sige sådan noget der. Men så du, hvor sindssygt jeg lige var. Sådan. Ja. Det gik jo mega godt, det der. Okay. Okay, det gik rigtig hurtigt, det der. Jeg er en vild bash i vandet på båden. Emil, du drifter helt ned til kanten. Okay, ja, jeg synes vi gør sådan, Emil, at den, som får flest døde i det her afsnit her, skal få et eller andet skin, som I derude, I skriver ned i kommentarfeltet. Det kunne være ret nice. Men angående det der Roblox der, så kommer vi til at lægge en video op eller sådan noget der, tror vi. Til at starte med. Vi ved aldrig, om det bliver til mere, men i hvert fald bare en video. Og det er bare det, som beder om en chance for. Eller hvad kan man sige? Det kunne i hvert fald bare være fedt. Så, og hvis I selvfølgelig ikke gider at se det, jamen så lad være med at klikke ind på videoen, fordi vi uploader jo også Minecraft sådan hver dag næsten, ikke også? Så ja. Det er i hvert fald noget, som mig og Emil, vi synes er super fedt. Så en video i hvert fald. En video. Ikke også, Emil? Ja. Yes. Så hvorfor blafrer min kappe så meget? Altså, du sejler ret langsomt, Emil. Det synes jeg. Hey, det gjorde du også her. Hey, Emil. Ja. Snyd. Det var snyd, det der. Det var snyd, det der. Men du er længere end mig lige nu. Okay, Emil. Vi kan klare den. Du tager den bare stille og roligt, Emil. Vi skal klare bare én ting, please. Du er tæt på kanten. Du er tæt på kanten, Emil. Jeg er så nervøs lige nu.
Nej, det var too much, Emil. Okay, Emil, prøv at kigge. Den er lige derhen, vi kan se målet. Målet er lige derhen. Prøv at tænke, hvis vi vinder, eller prøv at tænke, hvis vi taber lige nu, ikke også? Det vil bare være årets fail. Årets fail. Ja, det vil. Årets fail, guldtuben. Ja, lige præcis. Åh nej. Det er som om, det bliver smallere-agtigt, men det gør det bare ikke, men det føles det bare som om. Emil. Nej. Emil, skynd dig, vent den om. Og så sejl. Nej. Emil, det er nu. Det er nu. Nej. Ja, vi klarer den. High five. Sådan der. Ej, hvor fedt. Så klarer vi en ting. Okay, og så synes jeg, at vi kan prøve en sidste ting, fordi jeg har set, der er faktisk nogle ret fede ting. Det vi gør lige hurtigt. Sådan der, ikke også? Og så sådan der. Så der var den her ice boat her, og det kan vi klart anbefale i hvert fald. Det var ret nice. Snake. Er der snake? Jamen, hvor er den henne? Hvad skulle du trykke på der? Her. Nå. No. Wait, what? Altså, hvad er meningen så? Er det meningen, vi skal sådan hoppe ud på det, eller hvad er meningen? Det tror jeg. Ah, det kan det. Nå. Okay, det er fedt, det der. Det er fedt, det der. Det synes jeg er fedt. Okay, ja, vi har hoppet nu. Er du klar? 3, 2, 1. Go! Hvad er vi gode til, Mikkel? Jeg ved det ikke. Okay, du starter med at hoppe ud. Jeg venter på dig, okay? Eller du venter på mig. Sådan. Yes, lækkert. Åh, du skal skynde dig. Det går hurtigt, det der, Emil. Det går rigtig hurtigt. Sådan der. Okay, super. Jeg tager den næste. Den kommer her til mig nu. Nej! Hvad man skal... Ej, jeg er ikke engang død. Nå, okay. Ej, det var pinligt. Okay, jeg tager den her nu. Go! Sådan der. Nej. Hvad sker der lige? Nej. Hvorfor er vi ikke gode til noget, altså? Vi håber da, at I derude er bedre til det end os. Det er I sikkert også. Kom, nej. Kan du finde ud af at hoppe videre, Emil? Jamen, det skal... Så skal jeg først lige vente på dig, tror jeg. Nå, det kan da godt være. Okay, jeg hopper derhen nu. Okay, nu klarer jeg den simpelthen. Nu klarer jeg den. Er du klar? Ja. Sådan der. Ja, Emil! Jeg gjorde det, Emil! Sådan, mester. Okay, er det så ikke... herhen, vi skal eller sådan noget? Eller, ja, jeg ved det ikke. Der, sådan der. Hvad, Mikkel, nu er du lige pludselig længere end mig? Au, ja, der døde jeg så. Ja, det gjorde jeg sådan set også. Starter vi så ikke ved checkpoint? Ja, vi starter ved checkpoint! Sådan. Okay, må jeg starte den her gang? Så nej, okay, det måtte jeg ikke. Så der. Men bror, vi regner ikke med sådan rigtig at klare den her snakebane her. Men vi klarede i hvert fald den der bådbane der. Det var ret nice. Okay, det var du rigtig god til det der, Emil, det må jeg sige. Hæ, jeg er ikke død, Mikkel. Er du ikke død? Oh. Så der, yes. Kom så. Nej, hvad? Hvorfor skulle jeg... Skulle jeg hoppe derhen, eller hvad? Okay, sådan må det være i hvert fald. Den klarer vi lige. Sådan der, kom så. Ja. Yes, super. Vi hopper videre her. Yes. Ja. kan jeg slå dig ned? Nej, det kunne jeg ikke. Okay, dang it. Okay, vi er der næsten i. Ej, Emil, hvorfor er du så meget bedre end mig? Jeg tror, generelt så tror jeg, du er bedre end mig i alt det her. Tror du ikke også, du er det? Jo, 100% mere. Ej, det var galt. Selvglad, hva? Har man lov til at være her, hva? Så der. Go! Sådan der, og så... Nej! Okay, Mikkel, det her, det kan vi bare ikke klare, okay? Skal vi give op? Ja, så vi kan rent faktisk gå hen og gå i game mode 1, og så kan vi bare flyve herhen, jo. Ja, det kan vi faktisk. Hurra! Okay, vi går... sådan der, jeg dør lige hurtigt. Yes, super. Hvor game... Så? Nå, skal jeg teleportere det der? Ja. Så. Nu kan du. Nej, det kan jeg ikke. Nu kan jeg. Sådan der. Yes, okay, super. Lækker. Vi, så der. Ja. Det gik jo sådan... Speedrun. Er der speedrun? Så godt. Okay. Okay, det her det er nice. Det er virkelig nice. Men mens vi så lige hurtigt kører det her igennem, så vil vi gerne sige tusind tak, fordi I gad at se med.
på den her video her. Det gik ikke så godt. Vi klarede den der iceberg. Det er jo først din des. Nej, det er din tid. Ja, det er vores tid, den her. Kan jeg trykke der sådan der? Hurra! Hurra! Okay, det går da meget godt lige nu, tror jeg. Nej! Altså, jeg er slet ikke røget videre fra den første. Er du ikke? Hvor? Jeg er overhovedet ikke kommet over på den platform derovre. Det var fordi... Ej, Emi, hvad laver du også? Ah! Jeg slog rekord. Du kom ind til nummer to, eller hvad? Nummer et. Emil, det var også fordi, du gør det forkert. Du skal hen, og så skal du lige stå på dem her først. Prøv at kigge her. Sådan der, og så skal du gå tilbage. Ikke også? Du skal lige hurtigt have noget speed, jo. Har du speeden? Ja. Okay, super. Og så skal du bare... Okay, ja, det... Nej, ved I hvad? Tusind tak, fordi I også er med på den her video. Ja, husk at smide like, hvis I kunne lide den. Vi synes, det var mega sjovt, og vi håber også, at I synes, det var sjovt. Så ja, smid like, hvis I synes. Og ja, så skriv da et skin til Emil, synes jeg. Det kunne være ret sjovt. Ja, lige præcis. Ej, det var faktisk mig, der døde flest gange, så det burde faktisk være mig. Så skriv et skin, som jeg skal have på i næste afsnit. Og det gør jeg ikke noget, hvis det er sådan et rigtig flot skin, ikke også? Altså. Jeg har været et griseskin til ham. Ej, hey du. Ah, okay. Nå, men ja, tak fordi I gør at se med. Og ja, subscribe dig også til vores kanaler, hvis du vil. Det vil gøre os super glade, fordi så får du også sådan en notifikation, hver gang vi uploader en video og sådan noget. Og så kan du blive first og sådan noget. Så det er jo ret nice, hva'? Så ja, og så bliver du også en del af Trier-familien. Så subscribe til den her kanal og til vores anden kanal, der er nede i beskrivelsen. Og ja, du kan subscribe til begge kanaler lige her. Og så kan du se en af vores andre videoer, som vi bestemt kan anbefale. Den kan du se lige her. Og hvad så, Emil? Så I skal være gode mod hinanden. Ja, lige præcis. Der skal være plads til alle. Vi ses. Hej hej.